Jeg hedder Martin Nevers. Jeg er uddannet skolelærer, 43 år, og jeg bor på Midtfyn sammen med min familie, min kone og vores tre børn. Jeg arbejdede tidligere på en kostskole, hvor jeg underviste børn, som havde svært ved ellers at finde sig til rette i skolesystemet. Sidenhen fik jeg arbejde på en døgninstitution, hvor jeg først var lærer og siden leder, pædagogisk leder af institutionen. Det er også derfor, jeg står for DISPUKs inklusionsuddannelse, som er målrettet lærere, pædagoger og socialrådgivere, som arbejder i og omkring skolen med at hjælpe børn til rette i det danske skolesystem. Måske er inklusion ikke en praksis. Måske er inklusion en følelse. Og måske er inklusion en af de mest ekskluderende ord, vi har i skolen for tiden. Fordi når vi begynder at tale om lille Peter, der skal inkluderes, så har vi på en måde allerede ekskluderet. Man kan sige, at inklusion rummer eksklusionen i sig. Noget af det, som vi bestræber os på i DISPUK og med narrativ praksis, det er, hvad kan vi gøre for at lave nogle processer, som ikke kommer til at ekskludere folk i et forsøg på at inkludere dem. Som ikke giver dem følelsen af at være udenfor, når det i virkeligheden er følelsen af at være indenfor, som vi gerne vil give børn. Derfor tænker jeg, når jeg tænker på inklusion, måske mere i, hvad for nogle processer kan vi lave i skolen, som giver de børn, der er i skolen, en oplevelse af at have betydning i de fællesskaber, som vi indgår i. Hvis børnene de skal have betydning i skolen, så skal vi også give dem en oplevelse af, at det, de bidrager med, har betydning. Vi skal gøre den viden, de har, betydningsfuld. På et tidspunkt så var jeg inviteret til en skole, som gerne havde mig til at komme og at arbejde lidt omkring nogle af de her inklusionsprocesser. Og noget af det, jeg har lagt mærke til, det er, at det næsten altid er de voksne, der går kursus, og så går de hjem og arbejder med børnene bagefter. Så jeg havde inviteret lærerne til at deltage i et eksperiment, hvor vi i stedet for, at det var de voksne, der gik på kursus, og så gik de hjem efter, så inviterede vi til en dag, hvor alle var på kursus sammen, lærere og elever. På den her skole var der 200 børn, og jeg lavede så en proces med de her børn. En del af processen handlede om, at de store børn fra 5. til 9. klasse, de fik sig en makker fra 0. til 4. klasse. Sådan så en 9. klasse var sammen med en 0. klasse, og så videre. Så satte jeg de store til at interviewe alle de små i de her 100 makkerpar, der nu var, om hvad de små havde lært i skolen. Hvordan de havde lært det, og hvad de vidste om at lære, siden at de kunne lære de ting, de nu havde gjort i skolen. Og bagefter satte jeg de store til at skrive postkort til de børn, de havde interviewet forældre, hvor de fortalte om nogle af de ting, som de havde hørt, den de nu havde talt med, fortælle. Og hvor de beskrev, hvad de havde lagt mærke til, der var vigtigt for den, de havde talt med. Og hvor de også fortalte om, hvad de selv kom til at tænke på fra deres egen skoletid, og hvad de fik lyst til at gøre efter at have snakket med lille Jette nede i børnehaveklassen. Bagefter skrev jeg et brev, en eller hilsen til alle de her forældre i skolen, og sagde til dem, at de af jer, som har fået postkort, må rigtig gerne skrive tilbage, hvis I har lyst. Hvis der er noget, I får lyst til at sige igen i forhold til de børn, som nu har skrevet postkort til. Det kom nogle meget fine breve tilbage fra de her forældre i dag. Når jeg får lyst til at fortælle den her historie nu, så er det fordi, jeg synes, at inklusion handler om, hvordan kan vi skabe en kultur, hvor det, vi hver især har bidraget med i skolen, kan blive gjort tydeligt. Hvor de smås viden kan blive gjort tydeligt. Og hvor de store kan få betydning for de små elever på skolen. Et af de problemer, vi har i skolen på tiden, er, at skolerne bliver større og større og større. Det betyder, at der kan jo være 70
9. klasser på en årgang. 70 mennesker er nok, til man ikke behøver at koncentrere sig om, hvad der foregår på andre årgang. Man får lavet små isolerede øer, hvor de store ikke interesserer sig for de små, og de små ikke interesserer sig for de store, og hvor man kun skal lære noget af nogen, der er jævnaldrende. Vores følelse af at have betydning for de andre, bliver dermed mindre. Når de store ikke længere har en betydning i forhold til de små, og når de små ikke længere oplever, hvad de store gør, og dermed ikke skal tillægge det noget særligt betydning. Når jeg arbejder med inklusion, er jeg interesseret i at få børnenes viden bragt i spil. Hvad ved de, som jeg endnu ikke ved? Så når jeg underviser i inklusion, så handler det ikke bare om, hvad kan jeg som den voksne bibringe til børnene? Men det handler om, hvordan kan jeg få bragt den viden i spil, som børnene allerede har, så de kan føle sig betydningsfulde. Her for nylig blev jeg sammen med en kollega inviteret ud på en skole. Der var en klasse, hvor der var rigtig meget bøvl og ballade. Børnene talte rigtig grimt til hinanden. Folk følte sig udenfor og gjorde sig forkert i den her klasse. Og nogle forældre ringede til mig og spurgte, om jeg ikke kunne komme og holde et oplæg om sprog og sprogs betydning for forældrene i den her klasse og for børnene i klasse. Jeg svarede forældrene, at det ville jeg sikkert godt kunne komme og holde sådan et oplæg, men det vil ikke hjælpe alligevel. For det vil bare være min ekspertviden om sprog og sprogs magt, som jeg nu vil prøve at udøse over børnene, og børnene ved formentlig godt, hvad det betyder, når de kalder nogen noget grimt. Tit er det derfor, de kalder dem. De ved, det lige. Der sker noget, når jeg kalder en veninde en dum kælling. Derfor gjorde vi noget andet. Derfor inviterede vi forældrene til at komme og deltage en aften sammen med børnene. En aften, hvor jeg sagde til forældrene, at nu skulle de være nysgerrige på, hvad de her børn vidste om, hvad der foregik i denne klasse. Og børnene gik i gang med at blive interviewet af alle forældrene, og de fortalte om nogle af de problemer, som de oplevede i klassen. Ikke hvad for nogle børn, der var problemer i klassen, men hvad for nogle problemer, de overhovedet fik øje på i den her klasse. Det kunne være problemer, der handlede om larm, eller om folk, der var kede af det. Og vi satte børnene til at fortælle om, hvad for nogle effekter de her problemer, de havde for klassen, klassens liv og for de enkelte i klassen. Og hvad de egentlig synes om de forskellige effekter. Dernæst satte vi børnene til at fortælle om, hvad for nogle andre historier var der egentlig. Nogle gange har fortællingerne med at blive dominerende. Det er som om, at fortællingen om en særlig klasse, som er uromager, bliver til den eneste fortælling, der kan fortælles om den her klasse. Så narrativ praksis handler om at få bragt så mange forskellige fortællinger i spil som muligt. Ikke kun at fokusere på det gode, men at hjælpe børn til at tage stilling til, hvad for nogle fortællinger synes de er gode fortællinger, som de godt vil leve efter. Hvad for nogle fortællinger synes de måske er knap så gode? Hvad vil de egentlig gerne til? Og hvad ved de om, hvordan de kan komme derhen? Så deres viden kan blive bragt i spil. De her børn i den her klasse, de fortalte os om de eksempler, hvor de havde haft vikarer, og hvor det faktisk kan være rigtig hyggeligt, og hvor de havde gjort nogle ting. Og hvordan klassen, hver gang de skulle spille fodbold mod parallelklassen, altid stod sammen, fordi dem skulle de selvfølgelig vinde over. Fortællinger, som på en måde er forsvundet fra dem, fordi at den dominerende fortælling om, at det her det er en balladeklasse, havde overtaget sproget omkring klassen. Jeg lader mærke til, at hver gang jeg kommer ind på et lærerværelse og spørger til, kan du ikke prøve at beskrive et barn for mig, som du arbejder med? Så går vi helt automatisk, sådan virker vores sprog, i gang med at beskrive det her barn i nutid. Jamen, jeg har Peter i klassen. Peter han er udadreagerende. Når jeg begynder at beskrive Peter i nutid, så tager jeg på en måde alle mine erfaringer med Peter og gør dem til det samme. Peter er udadreagerende. Nutidssproget lokker os til at lave konklusioner. Konklusioner om børnene, som får os til at tænke på bestemte måder, og lover på en måde også en fremtid. Peter er udadreagerende, kan vide, hvad der kommer til at ske i morgen. Det lover en fremtid. Vi må være opmærksom på, hvad der er for nogle fortællinger, vi skaber om de børn, vi har i skolen. Del af inklusionsplanen handler om, hvordan er det vi som professionelle taler om
og tænker om de børn, vi arbejder med. Det handler ikke så meget om at få en særlig viden om inklusion, men om, hvordan er det, sproget virker, og hvordan er det, at vi bruger sproget indbyrdes. En anden del af vores inklusionsuddannelse handler om, hvad for nogle samtaler er vi så mulige at have, er det så muligt at have med børn i skolen, med den her viden. Jeg lader mærke til, at det her problem omkring, at vi tænker og taler i nutid, også har effekter, når vi taler med børn. Jeg siger til Peter, Peter, hvorfor er du så irriteret i klassen? Jeg spørger i nutid. Og Peter svarer, det ved jeg ikke. Men når jeg spørger Peter i datid, Peter, hvorfor var du så irriteret i klassen i går? Så kan han pludselig svare. Fordi jeg har fat i, hvad var det, der skete i går? Jeg har fat i historien. Ikke i den generaliserede beskrivelse af Peters irritationer, men af den konkrete hændelse. Og det er den konkrete hændelse, at der ligger information, som vi kan gå videre med. Narcissaksis handler også om eksternalisering. Om at skabe afstand mellem problemet og det barn, der er under indflydelse af problemet. Der findes ADHD'er, og der findes børn. Børn er ikke ADHD'er. De er så meget mere, kunne man sige. Eller ADHD'en har indflydelse, men ikke altid. Ikke hele tiden. Måske ikke nogle gange, ret tit, men ikke hele tiden. Der findes huller i beskrivelsen. Narrativ praksis handler om at interessere sig for, hvad børn de kan, hvad de ved, og hvad de vil her i livet. Vi har brugt rigtig meget grund på tit at beskrive, hvad børn ikke kan, eller ikke ved, eller ikke ved. Han vil ikke deltage i undervisningen, eller jamen, han kan ikke, for det har han ikke lært derhjemme. Mere end at interessere sig for at vide, hvad det er, børnene trods alt kan, vil og ved mere tilværelse. For det er det, de kan, det de ved, og det de vil, der skal guide dem i deres liv. Noget af det, der måske gør inklusionsuddannelsen hos os særligt, er det store fokus på praksis. Vi er interesserede i hele tiden at kigge på, hvordan kan de idéer, vi bringer i spil, omsættes til praktisk hverdag. Vi går ikke fra hinanden i undervisningen ud at have en plan for, hvordan kan vi gå hjem og øve det her nu. Hvad kunne vores næste lille skridt være? Hvem skal jeg gå hjem og tale med, og hvordan skal jeg gøre det? Og vi hjælper hinanden på uddannelsen til at designe små processer, som kan træne vores narrative blik og de idéer, som vi arbejder med for undervisningen.